Nogle gange så slår min hjerne bare fra, og i dag der har jeg seriøst formået at ødelægge en benzinpumpe på en tankstation. Jeg kommer kørende ind på tankstationen, kører op til standeren, sætter pumpen i, og så går jeg ind og lige køber en lækker sandwich, sætter mig ud i bilen, gør klar til at køre videre, og så siger det bare bang. Og det gør det, fordi jeg får revet håndtaget og det hele af, når jeg kører, fordi jeg har glemt at tage pumpen ud. Det er så pinligt. Ind på tankstationen igen. Sorry, det er mig, der lige har ødelagt pumpe 3 derude. Jeg forstår ikke, hvordan man kan være så distræt nogle gange. Og det bunder jo bare i, at jeg er for utålmodig. Fordi jeg tænker, at det er kedeligt at stå og vente på, at den tanker op. Så smutter jeg lige ind på tanken imens. Og så er det bare, min hjerne slår fra. Jeg glemmer det. Jeg kører. Knald, siger det bare. Og hvad der er endnu mere pinligt er, at det er anden gang, der sker. Jeg har altså gjort det 2 gange nu. Og jeg får selvfølgelig lige sendt en snap rundt for at vise, hvor stor en klovn jeg er. Og så svarer min far, det har jeg gjort masser af gange. Så jeg har det måske ikke helt for fremmed, men det er stadig knaldhamrende dumt. Og til hende, der stod på tanken og så helt forvirret ud, da jeg kom ind og sagde, at jeg havde smadret den. Undskyld.